Driveren, grønthandlerens søn, vil ikke udtale sig til tv, men programmet igennem vil han vise os, hvordan han på en nat nemt og ubesværet kan tagge sig igennem København. Hvem er det, der maler graffiti, mens vi andre sover, som smadrer for millioner tog, bygninger og bruger det som en hobby? Det får vi forhåbentlig svaret på i aften, hvor det lykkes Weiss at få en aftale med det store danske illegale graffiti-crew Forever Kids, som vi nu er på vej ud for at mødes med. Graffiti er gennem 3 årtier blevet en synlig del af vores hverdag. De personer, der maler graffiti, kalder det selv for en subkultur og er ligeglade med, at det er ulovligt. Det vurderes, at der i Danmark årligt bliver brugt mere end 1 milliard kroner på nedvaskning af graffiti. FK, eller Forever Kids, har eksisteret i næsten 20 år, og de er et af de ældste og mest aktive graffiti-crews. De maler udelukkende ulovlig graffiti. God aften, ja. Hvem er I? Vi sidder heroppe på loftet et eller andet sted inde i København. Hvad er Forever Kids? Men vi er en gruppe venner, som har kendt hinanden måske gennem snart 20 år, som maler graffiti sammen og har venskaber, som går langt tilbage. Ja, men graffiti er primært vores interesse, når vi er sammen. Der går mange forestillinger om, hvem graffitimalere er. Nu hjælper det jo så ikke meget at afsløre det, ved I sidder her helt maskeret. Men kan I fortælle lidt om, hvad I laver til daglig? Er I bare bistandsklienter, der render og smadrer tog, eller den stereotyp, I godt kan have ind til jorden? Kom på, hvem du spørger, tror jeg. Ja. Men hvad laver I? Er I uddannelse og arbejde? Ja, uddannet. Jeg er uddannet. Jeg er ikke uddannet. At male graffiti på tog og bygninger betragtes af politi og domstole som grov hærværk med en strafferamme på op til 4 års fængsel. Ved jeres venner og familie, hvad I laver? Ja, det er lidt blandt os. Altså, man kender jo selvfølgelig mange, der også maler os, men altså, yeah. Det er ikke noget, man sidder og underholder med. Nej. Som ikke er fødselsdag, eller? Nej, jeg har ikke behov for at snakke om det med folk, som ikke kan en del af det. Nej. Jeg tror det heller ikke om det, eller? Ja. Fordi så... Ja. Det er vel ikke så interessant for folk, som ikke er en del af det. Nej. Så får man bare det samme spørgsmål, man har fået de sidste 15 år der. Hvorfor gør du det? Ja, hvorfor gør I det? Ja, nemlig ikke så. For uden kan også komme det bare til at lyde banalt og åndssvagt, ja. Og det er en ting, som altså, man kan bare ikke udtrykke det med ord, sådan set, hvor det uden det kommer til at lyde fjollet eller sådan det. Men er det sådan, så I går derhjemme og sammen med kæresten og går og hygger jer og lever sådan en forholdsvis normal tilværelse, og så bliver det sådan sidst på ugen, og så tænker I... Der er sgu et eller andet her, hvad der er et eller andet, jeg trænger til. Ja, i hvert fald for mit vedkommende bliver der sådan nogle gange. Ja, jeg kan også godt have brug for. Så skal jeg lige ud og dampe af på et sus, og lige komme ud og være sammen med drengene. Ja, det. Vi får et fix. Graffiti, det er en del af København, det skal være der. Graffiti-miljøet deler sig traditionelt i 2 lejre. Dem, der maler lovligt, og så et stort anonymt flertal, der kun maler ulovligt. Hej Kenneth. Goddag, goddag. Tak, hyggeligt, at I kunne komme, ja. Flot butik. Jamen, det er jo sammen i en butik, jo. Det er her, jeg har hjemme og har hørt hjemme de sidste 12 år nu. Ja. Kenneth Andersen er en af veteranerne. Han kender miljøet indefra. Han har selv malet og har gennem 12 år haft butikken Fresh Connection i hjertet af København. I dag er han en af dem, der arbejder for, at der skal være flere lovlige steder at male graffiti. Graffitien, den er startet på togene i New York. Det er der, det hele det startede. Og der tror jeg, der er nogen, der stadig har den der holdning om, at det er den rigtige måde at lave graffiti på. Og der er jo nogen, der har et eller andet idé om, at graffitien hører til på togene, og sådan skal det bare være. Og det tror jeg ikke, det sådan vil det altid være. At hvis der ikke kommer nogen lovlige steder, så ender det jo bare med, at de unge mennesker, som vi prøver at få til at lave det lovlige graffiti, at de ikke har nogen steder at gå hen. Og hvad er det så, det ender med? Så ender det med, at de går ud og laver lovlig graffiti. Siden graffiti kom til Danmark for 30 år siden, har samfundet set på det med meget kritiske øjne. Det til trods handler det for de fleste graffitimalere mest om kærligheden til deres kultur. En af dem, der har været med siden begyndelsen, er maleren kendt som Sketch. Han har malet både lovligt og ulovligt. Han maler ikke mere, men har inviteret os ud for at se en mur, han var med til at male som helt ung. Den har overlevet både nedvaskningsmidler og andre malere i mere end 25 år. Den her mur fik vi i 87 af den her boligforening. Det var min ven Dimmer, der hookede op med det her. Han bor herude i det her område. Eller han boede derude dengang.
Fordi jeg tror, at det her piece her, som står lige ud til linjen ved Kildebakken station, det er nok det største bevarede piece, det ældste bevarede piece, som går helt tilbage til dengang i 80'erne. Der har jeg skrevet modern, kort for moderne. Jeg ved ikke, hvor moderne det er, når man ser på det i dag, men den står der stadig. Det var dengang, man havde ordentlig spraymaling. Sort kvik. Det skal man ikke kæmpe sig af. Jeg bliver lidt sentimental, men sådan noget skal jo bevares, hvis du spørger mig. Jeg forstår godt, at andre ikke forstår det, men det giver mening for mig, og jeg er sikker på, at også en del andre. Og jeg tror også, der er en grund til, at det her ikke er malet over. Dengang var vi jo sådan nogle underlige drenge, der hoppede rundt og havde et eller andet, som der måske var en 100 skriver, der forstod. I dag har jeg indtryk af, at det er lige så normalt at male graffiti, som at gå til fodbold. Om ikke andet, at det er en fase, man skal igennem på en eller anden måde. For mange unge mennesker i hvert fald. Og det er jo fantastisk, at det ikke bare var en modedil, men noget, der virkelig er større end nogensinde. Sketch tager os med ud for at se noget af nutidens ulovlige graffiti. Og kæft, er det vildt det her, mand. De der folk, der laver det her nu om dagen, de er jo helt sindssyge. Altså. Sådan stod det ikke her på Svanen, men før i tiden. De der mennesker, de brager op. Forever Kids er et af de mest markante danske graffiti-crews. Politiet har efterforsket dem i mange år, fordi de insisterer på, at deres graffiti skal være ulovlig. Vi møder dem ved en station uden for København, hvor de vil male et S-tog. Hvad er det, I venter på nu? Vi venter på, at S-tog kommer. Og hvad er det så, der skal foregå? Holder han herude, eller hvad? Han kommer til at holde her, og så går han ned i den anden ende, og så hopper vi op og... Ja. Så han skal ud, fordi toget skal den anden vej? Det kører den anden vej, det skal returnere ind mod byen. Okay. Så mens han skifter inde på toget, så hopper I ud og maler det, eller hvad er planen? Ja, det er planen. Hvad skal I male i fire mand? I fire mand? Vi prøver at gå og få noget, der hedder en hulkar. Okay. Og det vil sige, at I maler hele togvognen? En hel togvogn, ja. Forever Kids går her, i strid med loven, ind på DSB's private område. På få minutter maler de en hel side af en S-togsvogn. Det var så det. Det lykkedes. Forever Kids har malet tog, uden der var nogen, der opdagede det. Nu skal vi bare udse derfra, uden der er nogen, der opdager. Ved til Svanemøllen. Senere på aftenen tager vi til Svanemøllen station for at se konsekvenserne af det, Forever Kids har lavet. Og nu skulle det gerne være den, som kommer ind her på Svanemøllen station nu. Nej, det skulle. Det koster DSB op til 50.000 kroner at rense en enkelt togvogn ned, og årligt bruger de mere end 25 millioner kroner på graffiti. Hej Christian. Hej. Tak fordi du havde tid. Selvfølgelig. Det kan godt være, at vi bruger miljøvenlige afrensningsmidler, men malingen som graffiti herværkfolkene der bruger, det er bestemt ikke miljøvenligt. Det er det mest krasse, de kan det, det ødelægger og lak og maling og så videre på vores tog. Jeg kører selv en gang imellem og synes jo, det er død irriterende, når du sidder inde på sådan et vindue, hvor det er helt mørkt, hvor du ikke kan kigge ud. Så synes jeg jo både, det skaber dårlige lysforhold inde i kupéen og utryghed. Men de her personer, så når de kommer til nedværsning, så tager man simpelthen et billede af det og prøver at finde ud af, kender vi ham her eller dem her, og laver en log på det. Ja. Ja. Sådan, så man på en måde kan samle regningerne. Så man kan samle og sige, at det, du har lavet her, det har du også lavet der, og så kan man samle et erstatningsansvar for alt det, du har lavet. Hvad har graffiti af konsekvenser for jer? Det har jo de konsekvenser, at vi bruger en masse penge på at rense graffiti af, og de penge kunne vi bruge på noget andet. Og så har det konsekvenser for vores kunder, som siger, at når der er graffiti i tog og på stationer, så gør det mere utrygge. De graffitimalere, vi har talt med, de betragter det som nærmest drengestreger, ikke så alvorlig kriminalitet. Hvordan ser I på det? Det ser vi helt anderledes på, og det gør loven jo også. Der er en strafferamme op til 4 års fængsel for det her, så det er hærværk.
Så det er jo ikke noget, vi ser på. Det er jo sådan, som samfundet ser på det. Men graffiti er graffiti. Graffiti er hærværk. Forever Kids har i snart 20 år undgået myndighederne, og præcis hvor meget deres aktiviteter har kostet statskassen, ved ingen. Men fanges de af politiet, står de uden tvivl til alvorlig straf og bøder i millionklassen. Hvad er det ved det ulovlige, der gør det så spændende? Jamen, det er jo det der med, at det foregår under et vist tidspres. Du kan jo stå og bruge al den tid i verden, du har, som du kan på en lovlig væg. Sådan er det i hvert fald for mig, altså. Betragter I det som drengestreger? Ja, lidt. Altså, det er jo lidt fis og ballade på en, ja, i vores øjne, eller i mine øjne. Altså, det er jo ligesom at gå ind i fru Jensens have og stjæle nogle æbler, altså. Det er jo ikke så slemt, altså. Men er det så derfor, I har masker på, fordi det er lidt pinligt, og det er drengestreger, eller er det fordi, det rent faktisk er på grund af konsekvenserne? Det er jo ulovligt, det ved vi godt. Der er jo ikke nogen af os, der har lyst til at sidde og vise vores ansigt frem, og så altså, kan din chef på arbejdet, eller ens familie, eller andre, så genkende ikke det ulykker. Altså, eller nabo. Eller, altså, det ville da være ikke en optag. Ja. Har I politiet lige hele? Nej, ikke lige for tiden, men der er der været sådan, at de har været tæt på. Ja. Og hvad med konsekvensen omkring det? Nu i hvert fald før tidligere år hørte man om voldsomt, hvor politiet lige pludselig gik ind og sagde, nu giver vi den en skalle, nu efterforsker vi det her, og så kom der nogle voldsomme regninger. Ja, men der trak vi os lidt tilbage, og så lod vi alle de andre gå ud og blive nappet. Det er klart, men jeg kan da godt tænke over det, inden jeg skyder mail, men når jeg først er i situationen, så er det ikke, altså, så tænker jeg faktisk ikke over det, men det er klart, man gør sådan nogle overvejelser, det gør man, når man bliver ældre, altså, men det er altså, man kan ikke lade være. Graffiti, det giver mange jobs, så alle de folk, for eksempel hvis du tager ned til Høje Tostrup og spørger dem, der står og renser det, jamen altså, hver gang de ser et tog, der kommer ind, der er malet, jamen altså, så lige før de giver en anden high five, fordi så ved de, så er der mad på bordet. Så hvis graffiti ikke var der, jamen, så var der ikke noget jobs til dem. Hvad skal samfundet gøre for at få jer til at holde op med at male graffiti? Det er et godt spørgsmål, altså, jeg kan ikke rigtig se, hvad de skulle kunne gøre, så vi kunne få os til at stoppe, så tror jeg, skulle det være sket nu. Altså, jeg kan simpelthen ikke se det.